Billedbladet, Danmarks royale ugeblad. Billedbladet er på besøg hos Kjeld og Annette Haik i Sverige. Ja, du hørte rigtigt. Kjeld og Annette Haik. Efter i årtier at have optrådt sammen med fru Hilda, har Kjeld Haik nu skiftet sin musikalske makker ud. Far og datter er i fuld gang med at indøve et helt nyt musikalsk show. Det skal de have klar i Aarhus Musikhus til september. Men hvad siger Hilda, og hvorfor vil Annette nu pludselig ud og optræde med sin far? Det kan du læse meget mere om i Billedbladet, der bringer et aktuelt interview med dem. Jo, det var D2. Den handler mig hele tiden nu. Lyser op og skriger tænder. Hvorfor er det mig, der står for skud? Hør nu her, jeg lever aldrig. Så kommer jeg her. Hvor der lever aldrig for fældet og aldrig. September, hvor vi har premiere på 2 gange Haik. Og vi lover at øve os inden. Oh yes.